Lige om lidt passerer feltet her i Lyngby, som er et af de største kryds på ruten. Men takket være en stor indsats fra politiet, så holder de øvrige trafikanter godt tilbage. Lige i øjeblikket er feltet på hele 600 meter, og der køres godt til, og der køres tæt. Herfra der fortsætter hele feltet ned mod vandet og Strandvejen, hvor der er udsigt til en flot tur op langs vandet. Alle de frivillige i Ritter Classic, de gør en kæmpe indsats for at få det hele til at glide. Men én ting er de ikke herre over, og det er nemlig vejret. Derfor så har de 1000 rytter nu været igennem en ordentlig by. Der er set et par småstyrt, men ikke noget alvorligt. Der er stadig 70 km hjem her fra Rungsted. Så er vi kommet ned til Nivå Havn, og Ritter Classic har været igennem hele Strandvejen. Det har godt nok været lidt ubehageligt, fordi regnvejret har været skyld i adskillige grimme styrt, og forhåbentlig er der ikke nogen, der er kommet alvorligt til skade. Men her bag mig kan vi i hvert fald se, hvordan rytterne har kæmpet igennem regnbyerne, og nu skal på vej ind i landet. Så er rytterne kommet her til depotet, hvor de kan få lidt at spise og lidt at drikke. Der er stadigvæk 45 km igen, og de er alle sammen ved at være godt trætte. Så jeg tør godt love, at der lige om lidt bliver rigtig meget kaos her ved Store Dyrehave. Så vær opmærksom på depotet her. Der er en mand fra Nuix. Anders, han står herinde i højre side, og der er vand fra Ecuador. Der er frugt fra årstiderne. Der er fotografer fra Ritter Classic. Der er alt, hvad der skal være. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Det går fint, bortset fra der for mig elevatorkørsel. Klarer du turen hjem? Det satser jeg meget på det. Hvad med dig? Hvordan har du det? Fint, tak. Jeg klarer også turen hjem. Hvad med dig? Hvordan har du det? Jeg har det fint. Nu vil jeg holde op med at regne, så er det fint. Er du blevet gennemblødt? Nej, ikke gennemblødt. Kun i sokker. Er du blevet våd? Nu er så grusomt. Er du blevet tør igen? Ja, det hjælper lidt på det. Men det er hvordan har benene det? Jeg har det fint. Der er ingen problemer med det. Jamen ja, hvordan har I det? Nu blev vi jo ved start interviewet omkring, hvor ja, vi har manglet noget mellem benene. Kan du huske det? Hvor du blev så rød i hovedet. Og nu har vi haft den mellem benene, og det var rigtig dejligt. Ja, ja, det er så det. Hvordan har kroppen det? Den har det rigtig godt. Fordi jeg er jo blevet gennemvarm nu, ikke? Altså, det er det perfekte tidspunkt, du spørger mig på. Og man ved jo stadig, at man ikke har så langt tilbage, så. Så du tror, du fuldfører? Jeg ved, jeg fuldfører. Og om jeg så skal kravle det sidste stykke, så har jeg tænkt mig at fuldføre. Skal du lige have fyldt lidt på? Det skal lige tyndes lidt op. Klarer du turen hjem, tror du? Det er helt sikkert, jeg gør, hvis jeg ikke har uheld.